jeg starter med bare lige at sige, hvis I vil like og subscribe på den her kanal, så vil mig og Berke sætte stor pris på. Og så bagefter laver vi en ny video. Men det var kun fordi, det var kun Berke, der var med, nu jeg er også med, så whatever. Og vi er venner, men vi bor ikke sammen. Jeg er bare lige hjemme hos Berke. Og må jeg sige noget? Hugos Playstation, den er gået i stykker. Ja, så jeg har tabt den. Og så skal min far se, at man kan købe en ny starting hand. Okay, men det er den her video i gang. Vi skal faktisk bare lave saltoer. Og så fortælle lidt hvordan man laver det. Om hvad vi har lavet. Og det er heller ikke så godt vejr. Vi kan starte med at fortælle, hvad vi har lavet i dag. Altså, vi startede med at være i skole. Ja, det gør vi. Der en stor skideballe af Christina. Og specielt drengene. Men det var ikke mig, det var kun Berke. Nej, det var ham og mig. Vi lavede for meget larm. Vi var alle med til det. Og Christina skrev bare til vores far. Pigerne lavede allerflest larm, var det ikke? Nej, det var drengene, der lavede allermest larm. Og så skrev hun hjem til os, til vores forældre, at om morgenen, så sætter man spørgsmål til at stille på sin plads. Okay, men vi er ligeglade. Nye pladser i dag. Og jeg sidder ved siden af Kingsley. Og han har prøvet at lave en statue, men... Og så bagefter Kingsley kommer Sham. Det behøver vi ikke at sige. Hvad hedder det nu? Lukas er meget bred dreng. Han er meget... Det var hvad i dag? Han er meget. Jeg tror, det var fordi hvor pigen skrev ham. Og det var sådan en sjov dag i frikvarter. Fordi der er en, der hedder Anna. Du har hende, der rev Lukas. Og der kunne vi fortælle, der skulle vi sige, at Kingsley vil gerne kysse Anna. Men Anna kunne ikke. Nej, Anna kunne ikke, så hun købte det bare. Nå, men lad os bare komme i gang med statuerne. Okay. Vi starter med en forlæns. Jeg kan lige... jeg fortæller lige, hvordan man gør. Du starter med at hoppe rigtig højt, så roterer du rundt. Hvis du ikke ved, hvad rotere betyder, så betyder det at komme rundt. Det går lidt hurtigt. Og så holder du det også sammen som en bombe. Og det kan du også gøre i svømmeren. Hvis det er svømmeren, så har du roteret rundt. Skal du se vandet, så går du sådan der. Og lad os bare komme i gang. Jeg koster nogle andre. Jeg kan sige alle dem, jeg kommer til at lave. Vent lige, vi skal lige noget. Så skal jeg kan lige sige alle de tricks, vi skal lave. Vi kan faktisk bare starte med en salto, altså en forlæns salto, en på knæene eller en forlæns salto. Vi kommer... Og lande på ryggen. Jeg starter bare med at lande på den salto. Det ud, ikke? Vi prøver lige igen. What? Men du er det. Vi prøver lige igen. Jeg skal skynde mig lidt, før jeg bliver hentet. Det må han ikke. Nej, men du kan ikke. Lukas, kan vi ikke spørge, om vi kan lave en sovelav til? Vi skal i skole i morgen. Det er jo ikke. Husk at like den her video. Ja, den du og husk at like den her video. Og baglæns hurtigt. Han kan ikke lande med baglæns. Nu skal jeg lande på knæene og lave en forlæns. Og så skal jeg lande på ryggen. Du starter bare med at gøre sådan her. Altså hvad? Og det skal du. Hej. Vi skal Lisa! Hold til mig! Og så. Hallo Hugo. Hej. Til kanalen. Hej. Hej mor. Ja. Og jeg går på højst. Ja. Men jeg er ikke træt. Ja. Nej.
Men Må vi ikke bare en halv time mere? ja, mor. Nej, Hugo. Hvorfor ikke? Husk at like den her video, og vi håber... Og I skal også subscribe den. Fuck, var det nu? Okay, men bare vi ses. Ja, vi ses nu. Jeg skal hjem nu!